I dag, der skal vi ind til Sofie for at vise hende, at det ikke er alle steder i verden, man kun kæler med sit kæledyr. Nej, vi har nemlig bedt hende om at tage hendes kanin med. Og så vil vi teste og se, om hun vil spise den. Morgan og jeg laver det her eksperiment, fordi vi lige har set det afsnit af Børnene på Silkevejen. Her oplever den jer fra Kirgisistan, at hans kæledyr også er mad. Vi mødes med Sofie og hendes kæledyr på en restaurant her på Strøget. Hej Sofie. Hej. Nej, hvor er det en sød kanin. Det er Pelle. Hej Pelle. Kan du godt lide Pelle? Ja, det er den sødeste kanin i hele verden. Ja. Sofie, din udfordring i dag er mega nød. Vi skal bare have spise et godt mål til mig. Lækkert. Ja. Super. Velkommen til. Må I ikke have kanin med på restaurant? Nå. Kan vi så få den bag baren måske? Det er så i orden. Okay. Nå, Sofie. Jeg kan love dig for noget. Vi skal have en rigtig lækker ret. Den er meget sjældent, så det bliver nok også en rimelig sjov oplevelse. Kan I ikke bare sige, hvad det er? Det udlægger jo spændende, ikke? Nej, I kan desværre ikke sige det. Nej, sorry. Nej! Sådan er en kanin! Kan jeg ikke have noget? Nej! Jeg må ikke sige ad til mad, så selvfølgelig skal vi lige smage, ikke også? Hvor er Pelle? Pelle? Han er der i disken, Sofie. Sofie, det er ikke Pelle. Er det ikke Pelle? Nej, Sofie, Pelle han er nede i disken, okay? Kom nu bare. Tror du seriøst, at det var Pelle? Ja. Sofie, hvor vil du have et stykke? Altså, jeg kan varmt anbefale den her. Det ser ud som om, der er meget kød på. Ja. Ej, kunne du nogensinde finde på at spise de kæledyr? Nej, aldrig. Men spiser vi ikke kød normalt? Jo, men ikke kæledyr, og især ikke Pelle. Ej, Pelle han er også minuttet. Men prøv at tænke på nogle andre steder, der spiser de deres eget kæledyr for at få noget at spise. Stille og roligt, Morgan. Den jarfe Kirgisistan elsker sin hest. Klik her for at se, hvad der sker, når hans far skal lære ham, at kæledyret også er mad.